Ivan. Og endnu en kubismåler. Her. Det her, det er Samsungs Gear Fit. Det er sådan nogle ikke helt et smart ur, ikke helt et fitnessband, men noget af begge dele. Hvis endelig man skal sige noget, ja, så har det en bøje OLED-skærm, og det ser sådan... Det ser virkelig ret futuristisk ud. Vildt nok. Og jeg fik sagt, jeg er ikke helt smart, og ikke helt noget af begge dele, ikke? Ja, skide godt. Det er bare nær og menu.